Hej Vægt, velkommen til Zonesisters frie fælles læsning her til Rotten. Du er vel kommet ind her på videoen, fordi du er nysgerrig. Måske har du været her før. Dejligt at se dig igen. Måske er du helt ny. Velkommen til. Man er i hvert fald Vægt i enten sol, måne, ascendant eller Venus, hvis man har penge ind her. Måske er man crosswatcher, det vil sige, at du har at gøre med en vægt, som du gerne vil vide noget om i øjeblikket. Vi kigger på, hvilken situationer du står i. Vi søger råd og vejledning, vi søger støtte, vi søger healing for vægten. Så lad os starte, bare kaste os ud i det. Altså, jeg er uddannet klaverjant medie, så jeg får alle mulige downloads fra alle, der klikker ind på den her video i fortid, nutid og fremtid. Lad os starte med Bob Noon-kortene, som jeg elsker. Det er et sorte persæt, lavet af nogle danske kvinder. Rigtig dejlig streg. Højt vibrerende, synes jeg. Hvad hedder det? Bum, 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 bum. Ja, energien er sådan lidt, hvad skal jeg sige, hvordan og hvorledes? Det er som om, at du går og synes, du har sagt det samme mange gange. Du prøver at sige tingene på en ny måde. Vægt. Som om, at du lige leder lidt efter ordene. Anyways, tag hvad der resonerer. Hvis denne her læsning rammer dig som et mildt slag i mellemgulvet, så kan du købe den extended version, som ligger på linket Gumroad her nedenunder. Ellers så prøv at se en af de andre videoer, for at se om det er der, vi mødes i energien. Tak. Lad os se vægten. Du er klar på chancen. Du er rimelig sådan homey i øjeblikket. Altså du kan godt lide at være derhjemme. Du kan godt lide at være på din arbejdsplads. Du er ligesom caretakeren. Du rydder op efter de andre. Du sørger for ligesom tables turned. New table sidste day. Alle de her ting. Der er et eller andet, der foregår i øjeblikket. Clean slate. For jeg ved, at du er stærkt intuitiv. Du ser meget klart og mildt på tingene. Men du står også i din egen styrke. Du er nem i øjeblikket, og sådan rører til tårer. Du er sådan, som om, at, altså måske er du lidt grødlabil i øjeblikket, men lad os lige se her engang. Du står op for dig selv, du viser ligesom din hår på brystet frem der, og altså, vi har fået sådan nogle her nye kort, astrologiske kort, som Lena Storm lige har udgivet. Det er nogle astrologiske læringskort med masser af esoterisk overbygning på her. Lad os se. Solen, ja. Det er din personlighed eller dit ego, det handler om i øjeblikket. Det er det der med sådan at være meget altså service minded, meget balancesøgende, meget sådan lige rent på overfladen, altså i øjeblikket, hvor at du måske glemmer lidt din sjælelige sider. Her står der, at vores personlige stolthed må vige for en dybere hengivenhed, hvor der stilles få eller ingen betingelser for kærligheden.
Du har i hvert fald åbnet dit hjertechakra. Du er på en eller anden måde klar til at tage skraldet. Få pudset glassene ordentligt af, så man kan se igennem det. Ja, nemlig her, ikke? 6. hus, tjenestens hus. Sådan som altså dagligdagen, alle de rutinemæssige gøremål, lønarbejde, hygiejne, hus, ernæring, sundhed, sygdom, ikke? Vaner, daglige rutiner. Fødselshjælperen, altså til at sådan ligesom skabe nogle nye ritualer omkring dig. Det er ligesom om, at du sådan helt ego-based er inde og mærker sådan, hvad har jeg, altså hvad kan jeg godt lide at stå model til på en eller anden måde, og sådan på en eller anden måde på det hjemlige plan. Se om vi kan få nogle af de her piktogramkort op og køre, og se, er der nogen sådan ja, Mariehønen og brillen, altså igen, se på detaljen, se på rutinen, få det finpudset. Og så netop det der med, altså at få fjernet ego lidt. Altså få lige en gang fjernet dit ego lidt, og så mærk din sjælstrømning. Altså mærk, hvad det er, du godt kan lide. Mærk, hvad du drømmer om, hvor du gerne vil hen. Altså det er en eller anden, en sjælelig side, som der er noget, du sådan hungrer lidt efter i øjeblikket. Skriv det ned. Skriv det ned. Gør dig klart. Altså gør dig det klart. Lur det i detaljen, som om der er noget, altså, du ikke har lyst til længere. Altså, så lad det ligge. Lad være med at tage den op. Lad være med at rydde op efter de andre måske. Fordi det er blevet en rutine. Måske fordi, at så kan andre rigtig godt lide dig. Jeg håber, det giver mening. Yes. Emperor, det er i hvert fald, Emperor på hovedet er jo i hvert fald rigtig meget omkring ego-død. Solen. Virkelig at give dig lov til at mærke, hvad der gør dig varm. Hvad der gør dig glad. Hvad der gør dig lystfyldt. Og egentlig kun gør det, som du har lyst til i dine daglige rutiner. Og prøv at lægge mærke til, om det virkelig ikke er et ret stort skifte på vej. Måske har du mere lyst til, at alting er lidt rodet, eller måske har du lyst til at smide alting ud. Men gør kun det, du har lyst til. Du er virkelig inde og finde dit eget shine. Det er det, vi er i gang med her. Du bliver virkelig hjulpet i øjeblikket til at gå ind og finde dit indre lys. Muligvis har du brugt et helt langt liv i tro tjeneste for alle andre, alle andres nykker. Og nu er tiden kommet til at åbne op for dig. Dit indre lys, din indre dybe visdom, alt hvad du har lært ved at indgå alle kompromiser siden din fødsel. På meget det der clean slate. Yes. And you know it. Du ved det godt. Altså, det fylder ekstremt meget det tredje øje. Altså, du ser lige pludselig ting, eller du synes, at du hører ting, som om du nærmest skal høre andre menneskers tanker, eller altså det, de i virkeligheden står og siger til dig. Og du er virkelig, virkelig åben for at være inde og mærke, hvad det er, du godt kan lide. Og du kan næsten, altså når du åbner køleskabet, troede du rækte ud efter mayonnaisen, men det var bare rejerne, du ville have, og du har kun lyst til at spise de der rejer, eller leve af agurk i 3 dage. Sådan nogle ting. Som om der er et eller andet, hvor du sådan tror, at du, altså, du kører noget på rutinen, og så er det noget andet, som du rækker ud efter, eller som du egentlig kan mærke, sådan, wow, det er nærmest sådan, som om det blusser op ind i dig. Det er det, jeg vil have. Meget lystbetonet i øjeblikket. Du har sådan ligesom mærket en eller anden form for
genopvågning, kreativitet, seksuelt, et eller andet, hvor sådan, det er rushet. Meget romantisk indeni. Der er noget her, som du rigtig gerne sådan vil nærme dig på romantisk vis. Stille og roligt lære at kende. Flytte med. Det kan sagtens være nogle af dine nye sider. Flytte med rodet, for jeg ved. Men altså det der med sådan at flytte med den her nye tilstand. Flytte med, med dit eget indre lys. Flytte med den lille flamme. Hvad du har med en løve at gøre, at du har mødt en løve, altså som har en stærk personlig pondus. Men det handler i hvert fald om det her med at være sig selv i alle forhold. At have en selvbevidsthed og ligesom gaine det der overskud og den her livskraft og sådan vitalitet. Det er ligesom det, der sådan, det er du virkelig blevet bevidst om. Du er måske blevet bevidst om, at du af vanens magt har kommet til at dræne dig selv rigtig, rigtig meget ved sådan at stå til service for andre. Godt gået, vægt. I fortiden sådan en her Knight of Rods på hovedet, altså det kan være et ildtegn, du har med at gøre. Som er lidt hurtig ud over stepperne. Igen, altså nærmest sådan din modsætning. Den, der altid står i sit eget lys. Den, der altid slår på trummen for sig selv. Den, der altid. Men her er den altså på hovedet. Så det er sådan, det er en stress. Altså det er blevet en stress. Det er blevet et jag. Det er blevet en pligt. Det sjove er forsvundet. Ja, og nu blinker alle lamperne ligesom, jeg siger sådan. Elever lige. Altså se på detaljen, læg mærke til det. Count your blessings for jer og så videre. Du kommer til at gå ind i en periode, hvor du kan føle dig lidt alene. Igen, altså det kan være svært at finde nøglen. Det er dig selv, der har nøglen. Det er dig, der har nøglen. Det er kun dig, der kan løse det her mysterie. Og det kan godt være, at du føler, at du står lidt alene med det i øjeblikket. Men nu handler det også ret meget om altså det, dit ego, dit jeg, din passion, dit lys. Og det er jo altså faktisk kun dig, der kan finde det. Man kan projicere over på andre mennesker. Man kan blive trigget af andre mennesker. Man kan traumebonde med andre mennesker. Men det er dybest set dig og dit eget ansvar, ligesom at komme ud af den trumrum. Altså fem mønter er som regel dem, der går fra det etablerede, fordi der er noget bedre, der er noget højere, der er noget mere højt vibrerende end det der, det er givende. Her er den på hovedet. Så det kan godt være, at du i virkeligheden at gå ind i en periode, hvor du finder trøst i tro, for eksempel. Finder trøst i nogle nye, fast etablerede grupper. Som om, at du, altså det kan også være sådan noget med, at du lytter til en masse podcasts om sjæl eller kreativitet eller personlig udvikling, men at du ligesom er med i en gruppe, som på en eller anden måde fordrer dig. Altså du finder støtte til at lære at gå selv og stå selv, hvis det ikke er mening. Vægt.
Det kan være, at det hele handler om, at du troede, at der var grønnere på den anden side, men det er der slet ikke. Altså, så der er en eller anden retræte. Men igen, altså solen, igen, altså hvis du dealer med en løve, er det her i hvert fald en konfirmering, eller du selv har meget stærke løveplaceringer i dit horoskop, men det handler om dit ego, det handler om dit lys, det handler om, at du finder dit shine, du bliver glad der, hvor du står, hvor du ikke behøver andre omkring dig for at være abundant og stærk. Så der er en meget, måske er du i gang med en ret stærk løsrivelsesproces. Måske bliver du meget inspireret og trigget, eller altså netop af andre mennesker og deres historier. Fordi du har så svært ved egentlig at finde dig selv. Men det er det, du er i gang med nu. Yes. Du ser andre, du ser på andre, muligvis med helt nye øjne. Det er nogle andre detaljer, du ser. Måske mærker du mere nu energi og lys end sådan noget status-symboler. Du ser og spejler dig i andre, som er til stede på jorden på en fredfyldt måde. For nogen, der ikke kæmper med deres kreativitet. Nogen, der bare er gennemstrømmet af kreativitet og fertilitet. Måske er du ved at researche omkring gudinder. Gudindestatuer og fertilitet i det hele taget. Måske er du ved at planlægge et stort. Jeg får sådan noget med, selvom at det er vinter, så er du nu ved at planlægge, hvor at tingene skal sås henne, og hvor at tingene skal plantes. Og altså, du har virkelig et flair for det der med at sætte tingene sammen på en god måde. Så alt for næring. Som om, at du er blevet hyret eller vævet til sådan et eller andet projekt for din, fordi at du er så nænsom og betænksom og altså virkelig god til at planlægge sådan og organisere tingene, så tingene ligesom vækster på forskellige tidspunkter af året, for at vide. Altså jeg ser det lidt ligesom sådan en have, et stykke havelod, hvor at der ligesom kommer, så kommer der noget op om til tid, altså noget op om vinteren, nogle løg, og så kommer der noget op nogle andre løg om foråret, og så hele sommeren igennem står tingene ligesom sådan i fuld flor. Og det er ligesom også en del af pakken, det der med at huske at høste eller flytte nogle ting fra det ene sted til det andet. Der er ligesom den opmærksomhed på cyklus. Håb og frygt, det er jo altså at blive såret eller såre andre. Håb og frygt er at bare stå der med de dumme tanker, med den dumme plade kørende, og alle andre ligesom forlader dig nærmest, og at så dit eget lys også forlader dig, eller hvad man nu siger, at du har en sådan codependent frygt for at du ikke har noget shine selv. Men den her læsning
og det, der foregår lige nu i din intuition og din stærke sådan sanselighed, eller forstærket sanselighed, og de situationer og indsigter, du får omkring andre mennesker, og det som provokerer dig ved andre mennesker, er ligesom, at du finder ud af sådan en holy mother, jeg har det selv. Jeg har det selv. Du har den her blide, romantiske tilgang til det lige i øjeblikket. Det er sjovt, fordi at det, du er bevidst om, det er sådan meget, det er sådan klar, voldsom passion, og så er der den her romantiske kærlighed inde bagved os. Og du har altså at gøre vægt med altså et divine counterpart koblet her. Hvor den maskuline energi på en eller anden måde lige må lige er i ubalance, så der er et eller andet med at sådan på en eller anden måde reignite den her soulmate forbindelse eller den her forbindelse med dig selv, dit eget indre maskuline og feminine. Og det er altså helt ned på ad hoc planet, hvad du har lyst til at spise, hvornår du går i bad, alle sådan nogle ting. Måske bliver du frivillig i sådan et eller andet helse, badestue, et eller andet. Ja, men det betyder virkelig noget for dig. Og der er også, altså, Two of Cups er jo det her rene, ægte sjælemøde. Altså, det her forhold, som er i en ny start, kan man sige. Men det er noget, der virkelig ryster dit fundament. Ja, altså, ryster dit fundament. Det kan godt være, at du skal give slip på nogle fundamenter, nogle måder, nogle steder, nogle personer, noget fast, for at du kan få det her nye. Jeg håber, at det giver mening for dig. Vægt. Lad os se. Gerne lov til at validere det. Og jeg vil også gerne have lov til at trække et englekort. Lad os gøre det først. Nu tager vi den snart i extended. Så lad os lige få en engel med på vejen. Intet mindre. Jeg har sådan ondt i halsen. Så det er sådan, en eller anden form for enten sådan madlede, eller træthed. Altså sådan helt træt af nærmest ikke at kunne forklare din nye indsigt. Men prøv. Jeg er sikker på, at din omgivelser forstår dig meget bedre, end du tror. Ja, tal om det. Tal. Tal om dine passioner. Tal om din seksualitet. Tal om din kreativitet. Tal om din livskraft. Det er Vihuya, som sørger for at hjælpe dig med at stå op for dig selv. Altså tage kampen op. Gå ind i situationen. Tag en beslutning, kæmpe for den. Og så er der Jeliel, som jo er Merkur, som handler om din bevidsthed, som handler om din bevidste måde at være i verden på, din kommunikation, dit intellekt og den måde, du udtrykker dig på.
14-15. Altså, så du er i en stille og rolig progression. Det er sådan et skridt efter det andet. Tag valget, tal om det. Det er sådan, det er. Og man kan godt bruge 2,5 år på at tale om de valg. Men det er i hvert fald noget med, at du bliver nødt til at gå ind og overkomme nogle besværligheder her. For at få den glæde, som du virkelig gerne vil. For at få det harmoniske, ligebyrdige, ligeværdige, følelsesmæssige forhold, som du drømmer om. Og som der ligger i kortene her. Om du identificerer dig som den maskuline eller den kvindelige side, så er det i hvert fald noget omkring den der maskulinitet, der ligger lidt på hovedet. Så, Vehuja er her ligesom for at give dig mod på at kaste dig ind i de udfordringer, som der ligger lige for hånden. Uanset hvad det er for nogle problemer. Og det betyder, at du må være lidt en kriger. Du må stå op for det, som du tror på, og som du gerne vil have. De ambitioner, du nu engang har. Det er ikke tiden til at gemme dig inde i retreatet. Du må ud og tage stille og rolig progress. Hver dag. En lille ny opgave hver dag. Hvis du ikke gør det, så bliver det aldrig gjort. Og hvis du ikke beslutter dig for noget, jamen så er der nogle andre, der beslutter det for dig. Og det er ligesom det, du er inde og opdager, sådan holy mother, måske har du brugt hele dit liv på at lade andre komme til at beslutte ting for dig. Så kommer Jeliel. Og det er faktisk den, som fikser alle fejlene, vi kan have med hinanden. Det her er sejr til de sensitive, til de sårbare. Hvor at der er vilje, er der vej. Den er rigtig, rigtig meget opmærksomhed på, relationer med hinanden. Og hjælpe os med at fikse fejl og mangler, både hos os selv og andre, men også i vores relation. For at finde harmoni, det går ud over. Eller det går, ja. Der er en eller anden harmoni, der har været disrupted her. Men den her går altså ind for at finde en masse harmoni i de situationer. Og den her siger, I vil finde en god løsning. Og den siger, ved du hvad, du bliver nødt til at give slip på kontrollen. Du bliver nødt til at give dig over. Selvom at du føler, at du bliver ekstra sårbar af det, så bliver du nødt til at slippe kontrollen. Der er en særlig kraft, der beskytter dem, som elsker fra et rent hjerte. Det er dejligt. Så det er en kærlighedskriger, vi har fået vækket her. Det er sødt, fordi det er sådan meget blidt, det er meget prøvende, og det er også lidt mistroisk. Lidt. Vi skal til at tage den i extended. Vi vil bare lige først se, hvad er den der emperor på hovedet? Hvad er det for noget? En situation, du står i lige nu, altså noget med ikke at tag et nej for et nej, eller hvad man siger, være underkuet, andres grænser, grænsesætninger, det at erobre verden, det at tage initiativ. Lad os se, hvad er det, eller hvem er det emperor på hovedet?
det kan være, at du har at gøre med en vædder, eller der er en vædder, eller en løve, der trigger, eller en skytte, der trigger dig sindssygt meget lige i øjeblikket. Men lad os lige se en gang. Ja, men det er rigtig meget det der med ikke at ture at gå ind i den nye begyndelse. Ikke at ture at gøre sig fri. Ha' en manglende sådan handlekraft. Ha' et manglende mod. Fordi du ikke tror. Fordi du ikke er naiv og tror. Ikke ved, at du er så støttet og guidet, som du er. Der er en eller anden form for løsrivelsesproces i gang her. Altså der er igen Queen of Pentacles er jo altså en gift kvinde, findes jo ikke, så det er en gift person, en forældre. Og når den ligger på hovedet, kan det jo være, at det hele handler om, at du går og sukker lidt efter netop at være alene og være uden for sammenhængende. Bare få lov til at ligge og binge og rense op, bare fri for en gang skyld, lad alting ligge og flyde, ikke være den, der har taget ansvaret for alting, men netop bare ende og se, hvad er det egentlig, jeg har investeret i det her liv. Du er lidt drænet i øjeblikket, muligvis af en kraftig anden person, som på en eller anden måde træder ind over dine grænser, eller har flyttet dine grænser, eller fået dig til at sætte nogle grænser, nogle mærkelige steder i forhold til, hvem du i virkeligheden er. Der er tower moment her, det er midtvejskrisen. Så nu kan vi gå i extended med den. Så lad os se, hvad det er for en indsigt, der bare har brændt sig ind på nethinden. Hvad er det for en information, du har fået, som bare virkelig har fået dig til at vågne op? Hej, vægt. Tak for tilliden.